Vi har vores krop, vi har vores følelser, og vi har vores mentale tankegang. Sådan tænker vi i hvert fald herinde i Body SDS. I vores beskyttede verden kan vi nemt spise hele tiden, vi kan nemt tage ting hele tiden, og det kan være sværere og sværere at gennemskue, hvilke ting man skal spise for at få det godt. Det mentale, den strategi, du lægger for din hverdag, det er der, du får disciplinen, det er der, du står op og gør de samme og rigtige ting for dig hver dag. Du har følelserne, som er med til at give dine ting værdi og at lægge en energi i tingene, som ikke findes mange andre steder. Hele din krop, som er i bevægelse, som kan udvikle sig, som kan de mest fantastiske ting, i hvert fald hvis du tager dig godt af den og lærer den, hvordan den skal gøre det, træner dig ordentligt op til det. Bevægelse er vigtig for os. Celler, fornyelse af brusk, opbygning af knogler, udvikling af muskler. Selv organsystemet kan ikke fungere godt og heller ikke optimalt, hvis vi ikke har en bevægelse, daglig bevægelse i vores krop.